Hej, så er det den 31. december, og det betyder, at det er nytårsaften i aften. Det er der, hvor folk de, laver alle deres nytårsforsætter. Og det sjove er, det er jo altid den dag, man skal holde op med at ryge. Ikke? Hvorfor er det den dag, man skal holde op med at ryge? Det er fordi, der i langt de fleste dage om året er rigtig lang tid til 1. januar. Og det betyder, at man kan tage en modig beslutning og sige, fuck it, man, jeg holder op med at ryge. Jeg ryger godt nok 35 smøger om dagen, lige indtil det nytårsaften om 362 dage. Men der gør jeg det også, du. Der tager jeg den hårde chance. Det er heller ikke fredag, man holder op med at spise. Man skal jo tabe, så skal man. Men i aften, der skal vi have brun sovs og kartofler. Nej, nej, det er mandag. Eller til nytår, eller på et eller andet tidspunkt. Nu skal du høre her, at det er jo nytårsforsætter. Jeg er sådan set ikke tilhænger af. Jeg synes, at man skal lave de nødvendige justeringer af sit liv den dag, man får lysten til det. Men lad os nu sige, at nu er det nytår, og det kan give en ekstra inspiration. Jamen så tag dig for helvede den dag og gør noget ved det. Lav det fortsæt, men lad være med at vente, når du hører fra til morgen. Lige nu. Lige præcis nu. Hvis du vil holde op med at ryge, hvis du vil tabe dig, hvis du vil noget som helst her i dit liv, så er det ikke i aften, så er det ikke i morgen, så er det ikke om et halvt år. Så tager du fat her, lige præcis her. Knald, siger det så. Så gør du det lige præcis nu. Og hvis du ikke laver den ændring i dit liv, lige præcis nu. Ikke om et minut, ikke om en time, ikke til næste år, ikke om 30 sekunder. Men lige præcis nu, så kommer der ikke til at ske en skid. Kan du have en rigtig godt og lykkebringende nytår. Hej.